Nå, hvad mener I så? Har jeg ikke ret? Dette er livet. Man vågner frisk og udhvilet om morgenen, før væk ud og ringer, uden hovedpine og giftstof i blodet. Ja, det er slut med det. Ved I for eksempel, hvor meget gift der var i sådan et glas fadøl? Ja, lad os tage fadøl. Sådan et glas, gyldent og blødt, med hvidt skum på toppen, dukken drivende ned langs siderne. Sådan et glas fadøl. Jeg får slet ikke at tale om brændevin. Hvad? Rigtigt, Egon. Vi vil ikke tale om brændevin, når den stod der foran os. Dobbelt. Glasset helt sandblæst af is. Væsken tykt flydende af kulde. Vælvede sig over handen. Hæsligt. Og kan I huske, når den gled ud på tungen og brændte i svælget? Som man måtte skylle efter med en pilsner? Ja, måske to. Ja, rigtigt, Egon. Den ene førte den næste med sig, og så fossede det. Nej, det er godt. Det er slut med det nu.